Velkommen til tredje afsnit i Bilmagasinets serie om klargøring. Jeg er i gang med at klargøre min egen bil. Det er en 20 år gammel Volvo, som trænger til den helt store tur. I afsnit 1, der talte vi med klargøringseksperten Lars Oxholm. I afsnit 2, der fik vi vasket bilen. Nu er vi altså nået til afsnit 3, og det er der, hvor vi skal i gang med at polere bilen. Og polere en bil, det er faktisk noget, man kan gøre selv, men du skal passe rigtig meget på, og du skal følge nogle af de gode råd, vi kommer med her i videoen. Den her programserie, den er sponsoreret af Turtle, og det er derfor også dem, der leverer de produkter, vi bruger her i serien. Men nu må vi hellere komme til at se på nogle af de ting, vi skal bruge i dag. Både de værktøjer, vi skal bruge, men også de produkter, vi skal bruge til at putte på bilen. Husk også lige at subscribe på Bilmagasinets YouTube-kanal, for på den måde så får du besked, hver gang der er en ny video klar. Og det er der cirka en gang om ugen. Det første er sådan helt lavpraktisk. Bilen, den er altså blevet vasket i går, så er den blevet tørret af, så den står og er fuldstændig klar i lakken. Det her med at tørre bilen af, det er altså ret vigtigt, for der må ikke være nogen sandkorn eller andet på lakken. Hvis der er det, så bliver de opfanget af polermaskinen, og så kommer vi til at ridse hele bilen, og det har vi ikke rigtig lyst til. Så vi skal bruge nogle enkelte remedier. Og det helt lavpraktiske er en skamme. Fordi en Volvo V70 har et ekstremt stort tagareal, og for at jeg kan komme op og polere den, så bliver jeg altså nødt til lige at have et par ekstra skridt for at kunne komme ordentligt i arbejdshøjde. Og polere en bil, det tager altså nogle timer, og det er altså vigtigt, at du står godt og har en god arbejdshøjde. Derudover så har jeg sådan en lille skamme, som er på hjul, og den kan jeg bruge, når jeg skal polere siderne af bilen. Det næste, vi skal bruge, det er noget tape, noget maskeringstape, og det her, det er altså bare sådan en klassisk malertape fra dit byggemarked. Brug lige lidt ekstra penge på at købe den dyre malertape, og gerne den blå, fordi det efterlader ikke så meget klister på bilen. Og det der med at skulle fjerne klister bagefter, det er altså bare en træls ting. Så vælg lige den dyre. Det næste, vi skal bruge, det er nogle polerrondeller, og vi kommer tilbage til vores polermaskine lidt senere. Men de her rondeller, det er altså dem, der sidder på maskinen, og den her, den er gul, den er blå, så der er jo selvfølgelig en tydelig forskel i farven. Yes, men der er også en anden forskel. Den blå er lidt kraftigere end den gule, og hvad betyder så det? Jo, den blå vil kunne fjerne lidt grovere ridser, end den gule vil kunne. Så skal vi også bruge et produkt til at komme på lakken. Der bruger vi Turtles nye Ceramic Polish and Wax, og det skulle faktisk være overraskende godt, i hvert fald hvis man kigger på adskillige YouTube-videoer, der ligger derude af alle mulige klargøringsfolk. Og det er så her, nogle af klargøringsnørderne eller poleringsnørderne vil gå helt amok, fordi der findes jo et produkt til det ene, et produkt til det andet og et produkt til det tredje, og det er jeg godt klar over. Og hvis du er mega nørdet ude i det her og har masser af penge til at købe produkter og udstyr, jo, så skal du selvfølgelig gå hele vejen. Men er du en helt normal dansk bilejer, som bare vil passe nogenlunde på sin bil, så er det her produkt altså rigtig fint til det meste. Så kommer vi til det, der er hovedpersonen i dag. Det er en polermaskine. Tada! Ja, vildere er den heller ikke. Det her er vores polermaskine. Og hvad er der så specielt ved den? Jo, der findes to typer af polermaskiner. Der findes dem til de professionelle. De kører bare rundt. Og det gør, at der kommer en hel del varme, hvilket kan bruges til at få en dårlig lak til at blive rigtig fin igen. Men det kan også fjerne rigtig meget lak, og det er faktisk lidt af det, der er problemet med sådan en ting. Fordi når vi kommer til det her polering, så kan du altså også gøre mere skade end gavn. Og hvis du bruger en professionel maskine, så kan du altså komme til at fjerne rigtig meget lak. Og det betyder, at du skal have flere felter eller hele bilen omlakeret, og det vil være rigtig, rigtig dumt. Den polermaskine, vi bruger i dag, det er en såkaldt excenter polermaskine. Det vil sige, at den kører både rundt, men den kører også rundt om sin egen akse. Det gør, at der kommer mindre varme. Det gør også, at resultatet bliver lidt mindre. Man kan altså ikke fjerne lige så dybe eller alvorlige ridser, men til gengæld kan du heller ikke lave så meget skade. Og det første, jeg skal i gang med, det er snuden af bilen, og her vil jeg bruge maskeringstape til alle plastdele, alle trimdele, for det giver ikke nogen mening, at jeg går i gang med at polere dem, og nogle gange så kan det her voks og det her poleringsmiddel være svært at få af sådan noget plastik. Så jeg starter simpelthen med at maskere bilen ind i det her blå tape, og så kan jeg gå i gang med at polere bagefter. Og en anden ting, jeg lige vil gøre, det er, at jeg vil montere en malertape-streg midt ned over køleren, og så vil jeg prøve at se, om jeg kan se forskel på den side, jeg så polerer, og den side, jeg ikke har poleret endnu. Her kan I se alle de ridser, der er, og det er dem, jeg vil prøve at få poleret væk her i første omgang. Nu er vi altså klar til at gå i gang. Jeg har monteret den blå polerrundel. Hvis jeg lige starter den, så kan I se, at den både kører den her vej, men også kører i cirkler rundt om sig selv. Du skal ikke
pøse masser af det her på. Så sætter jeg 3 dutter på. Sådan her. Ikke mere. Og ja, det her det er altså noget, der tager rigtig lang tid, så du kan jo med fordel tage nogle høretelefoner på, høre noget god musik, fordi bare den her kølerhjelm, den kommer altså til at lige tage en halv til en hel times tid. Godt, så nu har jeg altså lige lavet en lille testpolering af den ene side af kølerhjelmen, og jeg har fundet en helt frisk mikrofiberklud frem. Jeg tør lige efter, og så ser vi, hvordan det er gået med de her ridser. Jeg kan faktisk se, at det er blevet markant bedre. Der er stadigvæk lidt ridser at se, men det er meget pænere, end det var før. Jeg tror lige, jeg tørrer resten af hjelmen af, og så polerer jeg lige det her stykke en gang mere, for at se, om jeg lige kan få det sidste af. Nu har jeg givet den højre side nogle gange, og selvom det måske er svært at se, så har det her middel altså fjernet nogle flere ridser på den højre side, end dem, der er tilbage på den venstre. Det er de her vaskeridser, der er i hvert fald, hvor mange af dem er forsvundet på højre side, men der er stadigvæk rigtig mange tilbage på venstre. Det har ikke fjernet alle vaskeridser. Det er ikke noget vidundermiddel, der bare har gjort den her lak, den 20 år gamle lak, så god som ny. Der er stadigvæk noget tilbage, men jeg synes, alt taget i betragtning, så har det faktisk gjort en ret stor forskel. Nu består arbejdet simpelthen i at gøre det her på resten af bilen, og det er jo så der, jeg har været måske en lille smule åndsfærd at købe en Volvo V70, fordi det er jo en kæmpe stor bil, og den er jo monster lang og monster stor. Det eneste positive er, at mange af dens sider de er helt lige. Det gør, at de er ret nemme at polere. Men jeg skal i gang, og I får en status report, når jeg er færdig. Jeg er officielt halvvejs med poleringen af den her Volvo, og der er et par ting, der overrasker mig. For det første, hvor sindssygt lang tid det tager at polere en bil, hvis man skal gøre det ordentligt. Noget andet, der har overrasket mig positivt, det er, at Lars Oxholm gav mig det top tip, også at polere lygteglasset. Og det må man sige, det har edderbank med båret frugt, så det har givet et sindssygt godt resultat. Nu står den på en kop halvlunken kaffe, og så fortsætter jeg, og så giver jeg den gas, indtil jeg er helt færdig. Ja. Yes, arbejdet fortsætter. Jeg har brugt omkring fra klokken 10 til klokken 2 på at polere Volvoen, så en 4 timers tid. Men jeg er selvfølgelig ikke helt færdig endnu. Der er faktisk stadigvæk lige et par projekter her, når det kommer til det udvendige. En ting er at få poleret lakken. Der er stadigvæk lige et par småting, man kan gøre for at få den her bil til at shine. Det næste, jeg har tænkt mig at gøre, det er at påføre den her keramiske spraycoating fra Turtle. Og den her har jeg tænkt mig at sprøjte på lak, og når jeg er færdig med det, så har jeg tænkt mig at rense alle bilens vinduer med glasrens. Som I kan se hernede, så er der altså kommet noget af det her poler. Der var jeg nok lige gavmild nok, og det er altså kommet ud på ruderne, og det skal jeg altså lige have poleret af. Til sidst bruger jeg det her Wet n' Black, og det er jo noget, man både kan bruge til dæk, men også til de her gummilister, der sidder overalt på bilen. Og nu har jeg så været i gang med at gøre plastikdelene på den her side til at se ud som nye igen. Og et af de steder, hvor man virkelig kan se det, det er på de her stænklapper. Nu har jeg givet det et ordentligt tykt lag, og så tænker jeg, at tørre det overskydende af bagefter. Jeg har også givet det på de her gummilister under railsene, og det er også allerede blevet markant pænere. Jeg ved godt, træerne vokser ikke ind i himlen, og det her det er ikke nødvendigvis noget, der kan holde i årevis. Men det er altså meget godt en gang imellem at få givet din plastdel, så det i hvert fald lige kan holde sådan et par måneder eller et halvt år. Noget andet, der har overrasket mig, det er faktisk den her keramiske spraycoating, for den fungerer lidt ligesom et vokslag på bilen, men fordi den her er på spray, så går det bare meget hurtigere med at få den på. Gamle dage, hvor man så gav voks med hånden til hele bilen, det tog jo 100 år. Med den her spray, så går det altså lynhurtigt. Når man sprøjter lidt vand på, så vil man kunne se, det perler ligesom med voks, så effekten er altså nogenlunde den samme, hvis ikke den måske endda er lidt bedre. Og jeg tænker faktisk også lige at rense fælgene, og der har jeg også lige et par tips. For der er nemlig nogle ting, du kan gøre ved din fælge. Nu har fælgene jo ikke fået den samme kærlige behandling som bilens lak, men bilens fælge er altså også lakeret. Og derfor finder jeg sådan en klæbare frem. Og det man kan gøre på fælge, det er at få sådan en rigtig klæbare, hvis I kan se den. Det er simpelthen sådan et stykke syntetisk ler, som man bruger til at rense urenheder af med. Det her, det er bare sæbevand. Sprøjt lidt på
slæbaren. Den har ligget i noget tid, så den er blevet sådan lidt stiv i det. Så sprøjter jeg lidt sæbevand på fælgen. Husk, at når først du har brugt sådan en slæber på fælge, må du altså ikke bruge den her på bilens lak. Det er mega no-go. Jeg kan allerede se, hvor meget snavs den har samlet op. Det, der så er meningen med en slæber, det er, at du kan strække den, og så folde den, så du hele tiden har et frisk område. Så får den en spraycoating ligesom bilens lak, og så burde det kunne holde indtil næste gang den her bil skal poleres. Og nu er jeg sådan set færdig med fælgen, og som I nok kan se, så er den her klæbar altså rimelig færdig. Når du bruger de her klæbars til bilens lak, så kan du godt med sådan en helt klæbar klæge et par biler. Men jeg vil sige, når først du går i gang med fælge, så skal du altså bare lige tage et lille stykke af, og så smide det ud bagefter. Der er ingen grund til at gemme det her, for der er masser af skidt og metal og sand og alt muligt i det her. Så det her, det skal bare ud. Og hvis I lige vil se, hvor nemt det faktisk er at bruge den her spraycoating, så er det sådan set bare sprøjt på. Det skal ikke tørre. Det skal sådan set bare tørre stille og roligt af igen. Og man kan faktisk allerede mærke, at lakken simpelthen bare er blevet mere blank. Så er vi endelig ved vejs ende for dagens arbejde. Volvoen, den er blevet færdig. Jeg tænker, jeg lige vil vise jer lidt af resultatet. Hele bilen set udenfor i sollyset får I i det sidste program. I en klint. Den tager vi lige. Vi har fået fjernet mange af vaskeridserne. Jeg tænkte, jeg lige vil gennemgå de ting, vi har brugt her i dag. Malertape, det er en rigtig god idé. I hvert fald til at få kapslet de her plastiktrimdele af på bilen. Så brugte vi nogle polerrundeller. Ceramic Polish and Wax. Den fungerer rigtig godt. Det er ikke den, der sliber allermest i verden, så I skal ikke være bange for den her. Polermaskinen Dual Action, det er uundværligt. Den her fås I til Hansen for 1000 kroner, og den er mere end rigelig til det, I skal bruge. Så brugte vi det her Ceramic Spray Coating, som også fungerer rigtig godt. Det er lidt ala en voks. Det går bare meget hurtigere med at få på og med at få af, så det er altså sådan en ting, jeg i hvert fald rigtig godt kan anbefale til din bil, hvis du vil gøre tingene selv. Så brugte vi et lille stykke klæbar til fælgene, og til sidst lidt glasrens for lige at få renset ruderne. Og sådan kom vi i mål med afsnit 3 i Bilmagasinets serie om klargøring. I næste program, der hopper vi ind i kabinen og får fjernet alt det lort, der har samlet sig i den her Volvo de sidste 6 måneder. Altså, det ligner et bumpet lokum, og det skal vi have ud. Og vi skal have interiøret til at blive som nyt. Og der har jeg også et andet lille knep, fordi der er nemlig noget i interiøret, der er gået lidt i stykker. Det er måske lidt svært at klargøre, men jeg har alligevel en løsning på problemet. Den løsning, den kan I se næste gang. Husk også, at den her programserie, den er sponsoreret af Turtle. Det er altså dem, der har stillet deres produkter til rådighed. Og det er også dem, der har gjort det muligt at lave den her programserie. Så tak til dem. Tak fordi I så med. Vi ses.